se det der, det større ja, og jeg kan ikke forstå, at Karin ikke har lagt det ind i programmet, så vi har noget planlægning. Det synes jeg simpelthen er for ringe. Jeg overvejede et kort sekund, at jeg skulle myrken i omstring, ja, det bliver slet ikke op og... Okay. Det er det, jeg kan godt se det der, det større og jeg kan ikke forstå, at Karin ikke har lagt det ind i programmet, så vi har noget planlægning. Det synes jeg simpelthen er for ringe. Jeg overvejede et kort sekund, at jeg skulle myrken i omstring, ja, det bliver slet ikke op og... Okay. Det er det.